velkommen til min video. I dag har jeg et helt nyt spil, jeg har lige downloadet. Det er for 2 dage siden. Roblox. Nej, i hvert fald lidt mere end 2 dage, jeg ved ikke. Så ja, vi skal i hvert fald spille Speed City. Ja, så jeg håber, det bliver rigtig sjovt. Så ja, jeg er i hvert fald ude her. Mig bare lidt. Lille bitte, wow. Rampe. Rampe der, what? Man kan næsten ikke hoppe. Nå. Men vi går i hvert fald ind i original map. Nå! Kan ikke styre det. Nej. Jeg løber da bare herhen, jo. What, man kan løbe herhen. Okay, 160. Okay. 60. What? Men løb det der her. Dejligt. Okay. Den giver 2. Ja, hej, det her behøver. Jeg kan ikke styre det, jo. Jo. Hvad? Der bliver lige langsom der. Nu er det ikke rart. Hvad er nu det for noget fis? Men jeg vil heller ikke have gjort det. Ja. Nej, jeg kan ikke komme op og nu. Hvad? Hej. Det synes jeg nu ikke lige er fair. What, man kan zoome hurtigt. Nu er vi langsomme. Nej, giver ikke. Godt. Det er dejligt. Det er lige sådan, at man kan komme op på en fart. Okay, det er dejligt. Så kan man komme op på OK speed, så kan man komme op på ikke lige det bedste speed. Så hvis man gør det igen, så tager vi 3 speed. Okay, så tager vi normal speed. Det spille det her ret okay. Ikke
faktisk kun 15 meter kvarter. Jeg kan komme op. Nu vil jeg godt teste. Jeg går lige op på det her skyde. Kom 3. Den. Nu vil jeg godt teste, hvor meget det giver. Hvor det der vil. Og så tror jeg, det er mere. Nøj. Og jeg skal lige på normal speed igen. Jeg løber lige lidt her. Det skal nok gå hurtigt. 2 sekunder. Sådan. Så kommer vi. Åh, halleluja. Hvor meget bliver det? Jeg kan ikke klage. Lidt klage. 200. Løber. Nice. Ja tak. Okay. Nu skal jeg bare finde en lille tid. Okay, er der nogen steder, hvor man kan teleportere sig? Det er jeg. Og så har jeg også den her. Quip. Cheap. Så har vi kommet 3. Så kan man ikke. Så har vi normal. Kan man ikke. Så. Jeg tror, den er lidt fejl. Jeg kan have lige noget. Hvad så er mere? Jeg tror, der er noget lige. Så er reset character. Reset. Okay, så. Jeg kan godt huske, at jeg tager det. Da. Hvorfor du bytte? Så bytte sådan en der. Og sådan en der, så.
Han bare for bliver sur. Nu skal jeg have. Jeg får stemme ikke lige af det. What? Vi ses. Hej. Hej.